Der var engang en syg trekant, der hed Pythagoras. Trekanten havde 3 personligheder, 3 sider af sig selv, som den kaldte A, B og C. Trekanten havde svært ved at definere sig selv. For at få hjælp startede den til samtaleterapi. Jeg mødte den 3 andre trekanter, som havde det på præcis samme måde. Når de var sammen, sad de i en firkant og snakkede. Efter noget tid gik det op for trekanterne, at de kun følte sig som C, når de var sammen. De dannede et venskab, som de kaldte for CIN. Men de følte, at der manglede noget, nemlig de andre sider A og B, som jo også var en del af trekanternes personlighed. Trekanterne fandt ud af, at hvis de placerede sig anderledes i firkanten, kunne de stimulere de 2 andre sider og derved danne 2 nye venskaber. Venskaberne kaldte dette for AIN og BI. Men det var ligegyldigt, hvordan de satte sig sammen i firkanten, for der kunne aldrig eksistere 3 venskaber samtidig. Trekanterne fandt trøst i, at de 2 venskaber, AIN og BIN, fyldte det samme som venskabet CIN, og at de endelig havde fundet en identitet i form af sætningen AIN, BIN eller CIN, som de opkaldte efter den syge trekant.